Hallo, jeg tror lige, jeg annullerede hans ven-ting. Hans ven-ting? Den der tornado-ting. Nå, nice. Ved du hvordan? Din win-wall. Nej. Hvad så? Ved at jeg skyder min på samme tid. Fuck det nederen, de har den der botlane. Hvad fanden er det for nogle noobs? Altså, det forstår jeg heller ikke. Fuck, Alfred, heal! Okay. Healede du? Nej. Åh. Det gad jeg ikke. Hvis jeg var død, så var det din skyld. Nej, altså... Oj, det er Jack, man! Prøv at se, hvis jeg havde brugt heal før, så var du død nu. Hvad fanden er det, han satte på mig? Exhaust. Ser det sådan ud? Ja, vidste du ikke det? Ja, nej. Jeg troede altid, det var et eller andet... Fucking underligt lort. Nej. Det er bare exhaust, der er blevet noget om. Lad joke! Hey, kom nu! Hvorfor har jeg ikke mere mana? Så var hun død der. Nøj! Fuck, hvorfor har jeg ikke mere mana? Alfred, jeg går hjem og køber mana på. Er du allerede level 6? Sæt mushrooms over det hele. Over det hele. Over det hele på en gang. Oj! Ej! Lad være med at gå ind, min Jens. Lad være med at gå derind. Jeg siger til dem, de skal lade være, Alfred, så jeg håber, de lader være. Prøv at se Kate, nu der bare stået over det mig. Ja, det er godt, vi har en ward der. Ja, det er mig. Fuck, jeg skal sgu lige level. Han annullerede jumpet. Oh my god, hvad fanden? Jeg sej pis. Ja! Jeg tror, vi er pro til det her. Ja. Jeg mærker på det hele. Fuck dig. Ole Jack! Ole! Alfred! Du er bare ved at dø. Nej! Jeg troede jeg lige skadede lidt på mig der. Men det gjorde jeg ikke. What? Lige i det den går ud, kommer det at spyde. Seriøst? Og det var træls, fordi jeg troede den ville blokke det jo. Nej. Lad Jack! Hvad fuck lavede du? Jeg er ikke død, det eneste continuity. Jukede du? Godt.